kære venner. Det er i dag mandag den 26. oktober 2020, og jeg vil gerne tale til jer om det danske retssystems og dets uretfærdigheder, som jeg selv har erfaret på egen krop. Jeg har faktisk altid været af den overbevisning, at retssystemet var retfærdigt. Men efter 8 års at være slæbt ind i en retssag i efter 8 år, har jeg fundet ud af, at det er absolut ikke retfærdigt. Og derfor har jeg så søgt hjælp hos her, hvor jeg sidder i dag i stuen hos retten på Vrangen, hos Knud Jacobsen og Solvej, som står bag den der organisation. Og de har simpelthen forstand på, hvad der er galt. Og grunden til, at jeg overhovedet er kommet ind i det her retssystem, hvor der blev lagt sag an mod mig i 2013, altså for snart 8 år siden, det er på grund af, at jeg står bag noget, der hedder Fonden, det tredje testamente, og Livets Skole i Martinus Åndsvidenskab. Og vi udgiver de originale, uændrede værker af Martinus' værk, det tredje testamente, som er fortsættelsen på det nye og det gamle testamente. Og vi laver informationsmateriale om det, og vi laver et tidsskrift, der hedder Det Nye Verdensimpuls, tidsskrift for det tredje testamente. Men jeg har søgt hjælp her hos retten på Vrangen, fordi at det er faktisk de eneste, især Knud Jacobsen, har virkelig forstand på det danske retssystem, hvor han siden 1975 har været gode venner med den daværende justitsminister, Orla Møller fra Socialdemokratiet, som han blev nær venner med og lavede store lovændringer i Danmark sammen med. Og Knud har om nogen forsøgt eller prøvet retssystemet og mærket det på sin egen krop. Han har været storfabrikant, han har haft et stort hestestutteri, og alt er faktisk blevet taget fra ham. Og jeg tænkte, da jeg først hørte historien, det er simpelthen løgn. Men da jeg så gik det efter og kontrollerede, hvad der i virkeligheden er sket, så har retssystemet simpelthen uden dommerkendelse og uden noget som helst, uden dom, har de simpelthen beslaglagt hans fabrik, en verdensomspændende virksomhed, kørt 13 lastbiler væk med maskiner og udstyr. De har beslaglagt hans firlængede gård og hans hestestutteri, hvor han solgte heste til hele verden. Og det er ikke bare noget, jeg sidder og siger ude i den blå luft. Her er der simpelthen, jeg læser simpelthen lige op af en dom, som man har her. Og den er udstedt af dommer Birgit Bjerring Andersen. Og der står oppe i toppen deres CVR-nummer, ingen indkaldt eller mødt. Og nede i bunden står der, indkaldelsen er dog ikke blevet forkyndt. Man forkynder ikke engang en indkaldelse. Det danske retsvæsen laver ikke engang en indkaldelse, på trods af, at man sætter politifolk ud og fortæller at de kære mennesker, at de skal rømme deres gård inden for 10 minutter. Og det er billeddokumenteret af dem selv, hvad de ikke måtte. Man fjerner deres heste, man beslaglægger deres fabrik, og uden en dommerkendelse. Knud Jacobsen siger, at det er jo simpelthen et diktatur. Da han første gang sagde det til mig, så tænkte jeg, at det passer simpelthen ikke. Men jo mere jeg studerer det, jo mere går det op for mig, at det er faktisk sandt, hvad han siger. Og man kan undre sig over, hvordan hele det her system med dommer og advokater fungerer. Jeg har her for eksempel en seddel, der viser, at Lene Pachter Christensen, som nu går på pension den 1. november 2020 om ganske få dage, hun sidder i ikke mindre end 11 udvalg. Hun er formand for Højesteretten, jeg læser lige op. Hun er formand for Højesteretten, hun er formand for dommerudnævnelse, hun er formand for ledernævnet, hun er formand for afskedelsesnævnet, hun er formand for arbejdsretten, hun er formand for tjenestemandsretten, hun er formand for pressenævnet, hun er formand for den særlige klageret, hun er formand for klagenævnet og domænenavnene. Hun er desuden konsulent for Folketingets ombudsmand. Der er jeg for øvrigt også for afvisen sag. Censor ved Københavns Universitet. Det er en person, der sidder på alle de her poster på én gang. Altså sidder på alle mulige sider af bordet. Det er den øverste inden for retssystemet, dybest set. Meget, man tænker sit. Man tænker, kan vedkommende være blevet stråmand for nogle andre? Hvem trækker i trådene i retssystemet? Det var jo sådan. Nu har jeg læst åndsvidenskab siden 1991.
Og Martinus han sagde, vi skal ikke benytte os af retssystemet. Og så spurgte folk om, hvorfor? Så sagde han, fordi det er simpelthen oldnordisk. Og hvad mente han egentlig med det? Han sagde, vi skal ikke benytte os af retssager. Det gør ikke folk til gode venner. Det gør faktisk folk til uvenner. De skal hellere tage og drikke en kop kaffe og blive enige om tingene. Det er klogere, for det skaber ingen venskaber at føre retssager med hinanden. Men han havde jo det tredje testamente, og hans værk siger jo, at man skal tilgive hinanden. Men retssystemet, det skaber jo splid og så videre. Man ser jo også eksempler på, at dommere, der kommer simpelthen ting i gang, hvor at man beslaglægger huset til 2 millioner, og værdisætter den til 200.000 kroner inden for retssystemet, og retssystemet tjener selv på husene via strømmænd. Det er meget betænkeligt, det der foregår. Man kan også undre sig over, hvorfor der er så, og det har jeg så erfaret af vejen, der er rigtig mange frimurer, der åbenbart trækker i trådene i det her system. Og til at begynde med at tænke, ja, det passer ikke. Det er jo nogle fine mennesker med høje hatte og hvide handsker og opfører sig noget så fint. Men efter jeg har studeret en del af litteratur og talt med tidligere frimurer, så ved jeg en del om det der system. Og det er jo, i virkeligheden så har de udviklet sig fra at være noget idealistisk, endda grundlagt af selve kong Christian 10. i Danmark, der støttede det. Men det har udviklet sig til en meget, meget slem organisation, der arbejder i gråzonen mellem det retfærdige og det uretfærdige. Og de har pengeinteresser i det, og Martinus sagde, at alle de vegne, hvor der kommer penge ind i systemet, der korrumperer det folk. Og det er jo det er meget få, der kan tåle til pengenes magt. Og samtidig så kan man undre sig over, vi har samtidig også i den her retssag med Martinus Instituttet i København i 2013 anlagde en sag mod os, så er vi også kommet ind i, at de anlagde den, fordi vi udgav de oprindelige uændrede værker. Martinus sagde tydeligt, at der må ikke ændres så meget som et eneste komma, noget som helst sted. Martinus Instituttet har misforstået meddelelsen, misbrugt deres mandat. Jeg vil faktisk kalde det mandatsvig. De har så gået så vidt som at ændre 255.000 gange i hovedværket i Livets Bog. Desuden har Martinus lavet nogle love af 25. maj 1982. Han dikterede ind. Han døde nemlig i 1981. Levede fra 1990 til 1981. Blev 90 år gammel. Han dikterede sin lov ind, og de måtte ingen nogensinde ændres. 5 af lovteksterne, eller af lovene. Instituttet har til gengæld ændret dem fra ende til anden, og det har vi klaget over 3 gange. Jeg klager nu selv for 3. gang til Erhvervsstyrelsen, Erhvervsankenævnet og Ombudsmanden. Og jeg får at vide af Erik Bak Vorsø og hans kompagnon derinde, Henrik Mølmose, at jeg har ingen retslig interesse, og jeg kan ikke foretage mig noget som helst. Og alt til gengæld har det der Erhvervsstyrelsen simpelthen blåstemplet siden 1986 7 ændringer i Martinus Instituttets lov, så man har ændret det fra ende til anden. Lovene er fuldstændig uigenkendelige fra tidernes morgen. Så også Erhvervsstyrelsen begynder at se, at det er ikke magten, det er magten, der står over retten. Det er ikke retten, der står over magten. Og det er jeg så blevet klogere på, efter jeg har siddet og diskuteret med Knud Jakobsen hernede flere gange, hans søde hustru Solvej. Der er jeg blevet meget klar over, at der er uler i mosen i den grad, både i Erhvervsstyrelsen og i særdeleshed i retssystemet. Og vi arbejder selvfølgelig videre, men der er også det ved det, at i retssystemet, i den her sag, der har vi set Martinus Instituttets regnskaber grundigt igennem med regnskabsanalytikere. De har ikke brugt 1 krone på det, men officielt har de brugt 7 millioner på det, sponsoreret af stråmand udefra, mens vi selv har for at forsvare hans værk, har brugt 3 millioner knap og nap. Så vi tror på, at værket bliver bevaret uændret på trods af det danske retssystem, og vi takker mange gange Knud Jakobsen og Retten på Vangen for at have hjulpet os videre i den her jungle af retssystem. Tak for i dag.